Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Lige nu der er vi på landslejr, og vi skal ud og filme noget senior bingo. Så nu render vi rundt på de forskellige seniorkredse i de forskellige landskaber, og så spørger vi dem bare om noget senior bingo der. Min hat var tæt på at falde af. Her der er vores senior bingo plade, og I kan lige pause for at se nærmere på den. Nu er vi inde her hos Ildringen. Senior Ild. Hej. Hej. Du er senior. Ja. Vi laver også noget senior bingo lige nu til Røgvinderrapporten. Ja. Så jeg vil spørge dig, om du måske er en senior fra Jylland? Det er jeg. Det er du? Ja. Yes. Så må jeg få et kryds. Må jeg tegne på din ryg? Det må du godt, ja. Senior fra Jylland. Sådan. Skal vi bare flere derinde? Kan du tænke dig at være med her? Ja, det vil jeg gerne. Er du på din første landslejr? Nej. Nej. Har du været i bad? Ja, det har jeg faktisk i dag. Yes! Okay, vil du så ikke vente om, så sætter jeg lige et kryds. Har været i bad. Boom. Hvad er det, der sker? Og det skulle ham fra hans kunst der. Har du en lejekæreste? Altså, jeg har en rigtig kæreste. Er hun på lejren? Ja, lige der. Er det ikke en lejekæreste? Også når det er officielt uden for lejren. Ja, så er I bare langtidslejerkærester. Kom, så vender du dig op, så sætter jeg et kryds. Nå, tak for hjælpen. Vi smutter igen. Tak. Det gik mega godt. De er slet ikke så farlige at snakke med de senior. Vi går til Hvidovre FDF nu. De ligger i den mystiske jungle. Jeg er lige i gang med at filme noget senior bingo, så jeg vil lige spørge nogle af jer om noget. Er det okay? Du har fundet de mest seriøse senior her. Nå, men så spørger jeg om et meget seriøst spørgsmål. Ja. Har du Røgvinderrapporten mærket? Okay. Nej. Vi har trøje. Jamen, det er ikke vores. Det er ikke det rigtige Røgvinderrapporten. Nå, men er det så din første landslejr? Nej. Nej. Det er hendes fjerde. Fjerde? Er du lederbarn? Ja. Man kan se det på hende. Ja. Det er jeg også. Okay. Er du SKS'er? Ja. Sådan. Ja. Så fik vi et kryds. Altså, det er min første, hvad hedder det, gang jeg vil sige. Det er din første landslejr? Yes. Ja. Tak. Vi ses. Jeg skal lige nå at fange den der. Hun er senior. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Er du fra Sjælland? Ja, det er. Så får vi lidt kryds her. Må jeg også bruge din ryg til at tegne? Senior fra Sjælland. Tak. Jeg ved ikke, om vi følger efter hende nu, fordi jeg ved ikke helt, hvor hun bor. Jeg tror, vi følger efter hende. Hej, der er TikTok'erne jo. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Okay. Er du fra min landsdel? Ja, det er jeg. Landsdel 7? Landsdel 7. Det er den bedste landsdel. Må vi godt promovere det? Senior fra din landsdel. Krydset af. Okay, så må jeg spørge en mere her. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Okay. Er du en walker? Det er jeg. Yes. Helt ind i hjertet. Yes. Fedt. Perfekt. Tak. Nu sætter vi lige et klistermærke på den her væg, så de kan huske, vi har været her. Okay, hvor skal vi sidde hen? Jeg elsker Røgvinderrapporten. Alle elsker Røgvinderrapporten. Nu går vi ned mod de blå i den glitrende kyst. Vi skal ned og finde seniorkreds dernede. Hej. Jeg er lige ude på noget senior bingo. Og jeg vil gerne lige... Så skal jeg finde en masse seniorer, der har gjort alt muligt. Abatta, kan du ikke lige rejse dig op? Jeg vil i hvert fald gerne spørge dig noget. Kan du ikke lige komme lidt tættere på, så du kan svare i den her? Jeg skal finde en senior, der er iført en sjov hue slash hat. Ja, det vil jeg kalde den. Ja, det vil jeg også. Det, at hun har kombineret to hatte, tænker jeg er en rigtig godt. Er du overhovedet stadig senior? Det er du? Okay. Kan du løse den her kode? Har du en morsebog? Nej. Er der nogen af jer, der har en... Jeg har en morsebog. Okay, der var i hvert fald en, der kunne løse den. Det var ikke ham, jeg spurgte, men... Der var også i gange, jo. Ja, du var god, Malte. Tak. Tak. Må jeg spørge dig noget? Ja. Er det første gang, at du er på sletten?
Ja. Ja. Jeg er så god til det her. Så krydser vi lige den af. Må godt spise nu. Ja. Mange tak, fordi jeg måtte besøge jer. Vi ses. Jeg er vildt god til at gætte. Lige for at følge op på det her. Vi har første gang på sletten krydset af. På sin første landslejr. SQS'er, walker, en der kan løse den der kode. Senior fra min landsdel. Har en lejerkæreste. Senior med en sjov hue/hat. Senior fra Sjælland. En der har været i bad. En senior fra Jylland. Og så mangler vi 1, 2, 3, 4, 5. Så lad os komme videre. Lige nu der er vi i de gådefulde grotter. Jeg ved ikke lige helt. Jo, hvilken otterne, tror jeg. Prøv lige at finde en seniorkreds. Er I en seniorkreds? Ja. Må jeg spørge nogen af jer om noget? Må jeg spørge dig om noget? Jeg kan spørge mig om noget, ja. Okay, har du været på landslejr før? Ja, jeg har været der en gang, men det var ikke fordi, at jeg var der som rigtig på landslejr. Jeg var ved siden af som tumling. Gælder det? Så det er nej. Jeg var med på landslejr først, da jeg var 9 måneder. 9 måneder? Ja. Du leder bare? Jeg leder bare. Jeg var med på landslejr første gang i 2006, da jeg var cirka 9 måneder gammel. Jeg var på besøg i 6. Okay. Så måske vi har set hinanden. Ja. Jeg skal være ærlig nu, men jeg kan ikke huske så meget. For... Nej, det kan jeg heller ikke. Tak fordi jeg måtte besøge jer. Jeg er altid velkommen. Så mangler vi en senior med et røgvenderrapportmærke og en senior iført kursus-t-shirt. Og det er de ultimativt sværeste, tror jeg. Hej. Må jeg snakke med nogen af jer? Jeg skal gerne stille jer nogle spørgsmål. Er der nogen her, der har en, der er iført en kursus-t-shirt? Er der nogen, der har iført en kursus-t-shirt? Kursus-t-shirt. Det hjælper ikke noget. Ja, senior bingo. Det er røgvenderrapporten. Ja. Det er fordi, vi to har lavet en røgvender. Ja. Men vi ikke lige kunne forstå, hvor man kan få mærket henne. Det kan man få lige i min lomme. Så var det mærke til dig. Daniel. Ja. Der er den anden. Værsgo. Tusind tak. Velkommen. Nå, jeg smutter videre. Hej hej. Okay, vi har lidt travlt nu. Jeg mangler stadig at få krydset af en senior, der er iført seniorkursus t-shirt. Og en senior med et røgvenderrapport mærke. Og folk begynder at gå til lejrbålen. Så vi har virkelig travlt. Ej, jeg er lidt bange for det her. Hej. Det er fordi, jeg spiller sådan noget senior bingo. Er der nogen her, som har røgvenderrapporten mærket? Nej, men hvor får man det? Det kan man se på en YouTube-video. Er der nogen af jer, der har en kursus, seniorkursus t-shirt på? Det var der heller ikke. Nå. Nå, vi ses. Så vi mangler altså stadig at finde en senior med røgvenderrapportmærket og en senior med en seniorkursus t-shirt. Men som I kan høre i baggrunden, som I kan se der, så er lejrbålene gået i gang. Så vi når ikke at få senior bingo, desværre. Men hvis du derude godt kunne tænke dig at tage røgvenderrapportmærket, så vi måske kan få senior bingo næste gang, så ligger det her op i kortene, den video med, hvordan man kan tage røgvenderrapportmærket. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, den var god. Og så ses vi bare næste gang. Vi lægger noget ud. Hej!